Maria Viva, hvad skal vi kunne? Jamen, hvordan man skal bruge sociale medier i fremtiden? Jeg tror, at jeg allerede gør det, sådan som man højst sandsynligvis kommer til at gøre det, ved at skype og holde kontakt med de folk, som er i udlandet. Jeg har både familie og venner i udlandet, så det er en helt naturlig del af min hverdag allerede. Både at skype og skrive og ja, have videorundvisninger i lejligheder, man måske skal leje i udlandet, eller på den måde bruge dem over nettet. Jeg tror, det bare vil udvikle sig mere og mere. Men jeg tror allerede, at jeg gør det, sådan set. Hvordan vi skal bruge teknologi på arbejdsmarkedet fremover? Jamen, det synes jeg er svært at svare på, når jeg ikke lige selv har været ude på arbejdsmarkedet på sådan en rigtig arbejdsplads. Men altså, der hvor jeg har arbejdet indtil videre, eller på min skole, der bruger jeg det jo hver dag og hele tiden. Bruger nettet til at finde information, og jeg læser på nettet, og jeg tegner på computeren og skriver mails. Så jeg ved ikke, altså, hvordan vi skal bruge det. Vi vil gøre det vel allerede, og ja, jeg kan ikke rigtig forestille mig, at man ikke gjorde det. Ja, kommunikation til det offentlige i fremtiden. Jeg tror, at altså nu har jeg selv været meget i kontakt med det offentlige. Jeg har været sygemeldt i rigtig lang tid, så på den måde er det sådan min største erfaring med det offentlige. Og jeg tænker lidt, at for mig handler det meget om, at de folk, der sad i det offentlige, ikke kunne finde ud af det. Altså jeg kunne ikke skrive mails med de folk, som var... og det var svært at komme i kontakt med. Det tog lang tid, og der ville det have været rart, hvis man ligesom kunne bruge internettet noget mere og skrive sammen. Men der er også bare en ting, i hvert fald i den situation, hvor man er sygemeldt, og tit når man skal have kontakt med det offentlige, at man måske har brug for en personlig kontakt. Så på den måde, der er det jo nok vigtigt, at der også er noget personligt, at det ikke bliver over nettet det hele, eller sådan videre. Men i forhold til det transport, det offentlige transport og så videre, synes jeg, det kunne være fantastisk, hvis jeg ikke behøvede at kontakte til nogen. Ja, der er nok mange ting, hvor jeg synes, det kunne gå lidt nemmere, hvis jeg kunne skrive en mail, og på den måde bare lade være med at skulle ringe og ikke kunne få fat i dem, og de har kun åben telefontiden en time. Ja.